Hej. I denne lektion skal vi tale om tværs og passeret. Det er to begreber, vi bruger til blandt andet at finde ud af, hvornår det er sikkert at dreje omkring et eller andet punkt. For eksempel en bøje, der ligger derude. Der vil som regel være noget vind, der gør, at vi sejler sådan lidt sidelæns derude. Ligesom tegningen her illustrerer. Har jeg styret ind i vinden heroppe. En nordvestlig vind, som jeg har styret ind i. Og dermed sejler sidelæns heroppe af. Jeg skal omkring den her bøje, der ligger herovre, en nordbøje. Og de her to begreber, tværs og passeret, kan jeg bruge til at få en fornemmelse af, hvornår er det sikkert at dreje forbi bøjen. Med den vind, der vil jeg blive presset herover af, når først jeg begynder at dreje til styrebord. Og muligheden for simpelthen at blive slynget lige ind i bøjen, den er til stede, og den er i øvrigt også ret stor. I hvert fald som det er illustreret her med den vind, der er. Tværs, det er defineret som 90 grader på styret kurs retvisende. Husk styrekurs retvisende. Så det er klart, at hvis I står med en styrekurs devierende, altså det I har aflæst på magnetkompasset, så skal I lige ind og korrigere for deviation og misvisning først. For tværs, det er 90 grader på styrekurs retvisende. Så der har vi sådan en 90 graders vinkel her. Og når skibet ellers kommer lidt længere frem her, så er jeg tværs af bøjen derinde. Altså når jeg sidder på broen her på mit skib og kigger 90 grader om styrebord, så kigger jeg lige ind på bøjen. Jeg kan regne det ud relativt simpelt, hvis jeg kender min styrekurs retvisende. Så i det her tilfælde er den måske 0,10 grader. Styrekurs retvisende 0,10 grader. Så kan jeg jo se, at den her bøje her, den er 90 grader om styrebord. Og der er det sådan, at tværs, der skal det plusses, når det er om styrebord, og minuses, når det er om bagbord, vi har et eller andet. Så i det her tilfælde, der lægger jeg dem til, ikke? Og så har jeg jo egentlig en pejling retvisende på i alt 10 plus 90, 100 grader. De der 100 grader kan jeg simpelthen måle op, slå en streg, og så se, hvor den krydser min beholdende kurs. Der, hvor de to de krydser hinanden, det er der, jeg har den tværs. Og det kan jeg så regne ud, hvis jeg vidste, hvor jeg var henne af længere eller tidligere hernede af. Så kan jeg regne ud, jamen, hvornår er jeg heroppe, hvor jeg har den tværs. I det her tilfælde med den vind, der er der vil det ikke være smart at dreje omkring bøjen, når den er tværs. Sandsynligheden for, at det bliver slynget over i bøjen, den er alt for stor. Så her skal jeg tværtimod vente indtil jeg har passeret bøjen. Og det kan jeg også regne ud. Jeg har nemlig passeret den, når den er 90 grader på min beholdende kurs retvisende. Det her, det var der, hvor vi havde den tværs. Og jeg sejler længere heroppe af, fordi her, hvor der er en 90 graders vinkel på min beholdende kurs, der har jeg passeret bøjen. Det kan jeg regne ud lige så simpelt. Jeg kan jo måle min beholdende kurs op her, og hvis den er målt op til 0,45 grader, beholdende kurs retvisende, og igen, at det er om styrebord, den her bøje er, ikke? Styrebord plus, bagbord minus. Så kan jeg regne ud, jamen okay, hvornår sker det? Det er stadigvæk en pejling. Den er lige så retvisende som før. Og den her gang, så er det 135 grader. De der 135 grader kan jeg måle op. Og der, hvor den krydser min beholdende kurs, der er passeret bøjen. Med den vind, der er på det her eksempel her, der vil det være sikkert at dreje ned omkring bøjen, når jeg har passeret den. Nu vil jeg ikke længere blive slynget ned i den. Men forestil jer, at vinden måske kom herover fra, så vil jeg jo styre sådan her deroppe af. Jeg styrer ind i den her vind her.
Og der vil det være to helt forskellige. Jeg vil passere den først, men jeg vil først have den tværs langt heroppe. Så her er ikke nogen huskeregel med, at den er altid tværs først. Nej, det gælder ikke her. Huskereglen er derimod, at styrbord det er plus, og bagbord det er minus. Tværs og passeret. Jeg ønsker jer held og lykke med udregningerne.